Velkommen her. Vi er taget på besøg i Sydjysk Bujalav for at vise det helt nye 2014 line-up'en fra Bear Archery. Og de to modeller, som vi har taget med for at vise her, det er den nye Agenda og så den nye Attitude. Og jeg er her sammen med Thomas, som er både traditionel bueskytte, men også almindelig compound bueskytte. Ligger rent konkurrencemæssigt iblandt. Er det top 5? Ja, som cirka. Ja, ja. Og ved du hvad, jeg synes, vi skal prøve at kigge på de her buer. Fordi du har valgt at skyde med den nye Agenda for Bear Archery. Ja. Og det er jo så den helt nye 2014-modellen, der lige er kommet frem, ikke også? Og den skiller sig en lille smule ud fra 2013-modellerne. Men du har prøvet at skyde med den her. Hvad synes du om den? Jamen, jeg synes, det er en fantastisk bue. Dejligt, let, blød, let offpunkt. Dejligt blød hele vejen igennem. Og har et solidt stop. Ikke noget, man giver efter. Den bliver der. Yes. Nu er den her godt nok 6 tommer i strenghøjden, og det gør jo, at den skyder faktisk med en enorm fart. 350 IBO, jeg tror, det hedder feet per second også. Så det er noget af en racerbue. Men tror du, du vil kunne klare dig til konkurrencerne, når du er op imod alle de andre store mærker? Ja, jeg tror nok, jeg vil kunne klare mig den her. Altså, det er en fantastisk bue, hurtig bue, let bue også. Og meget stabil, så jeg tror nok, jeg vil kunne klare mig. Det er ved tiden, hvis han. Men altså i hvert fald, vi er glade for at sponsorere dig med den i hvert fald. Jeg håber da, at du får glæde for den. Ja. Den køber man hos DK Way, som er bæredealer i Danmark. Og hvis der er nogen, der skulle være nysgerrig, så kan I gå på vores hjemmeside eller på vores Facebook, og der kan I se de tekniske specifikationer omkring den her bue og hvad den koster. Men det gør I altså enten på vores Facebook eller på vores hjemmeside, DK Way. Men jeg håber, at du bliver glad for den her. Det er i hvert fald din, denne her. Ja. Men jeg også, skulle vi ikke lige se på den anden? Jo, det kan fordi at der er jo også kommet en ny bue, en afløser for den lidt ældre model. Den hedder Attitude, og det er mere til den økonomiske tænkende buejæger. Det er en god begynderbue, men stadigvæk, den er til det hele, og den fås også, ligesom de andre, helt op til 70 pund, hvis man godt kunne tænke sig at skyde med noget meget kraftigt. Den her bue, den kommer til at ligge omkring 3.000 kroners klassen, eller lige over, og det kan I også se på vores hjemmeside. Med alt udstyr, simpelthen. Med alt udstyr, ja, det er lige sådan. Det er en god begynderbue. For hvad følger der med i prisen? Der følger en whisker biscuit med, der følger sigte med, også fra Trophy Ridge, 3 punkt. Og så følger der en quiver med, torsion quiveren her fra Trophy Ridge, som holder 4 pile, som er en letvægts quiver, vejer næsten ingenting. Du mærker ikke engang, du har den på. Men det er de nye modeller her. Der er også kommet nogle nye damemodeller, og der er også kommet nogle traditionelle buer. Ja, det kan vi da bare tage på et andet tidspunkt. Skal vi gøre det? Jo, det kan vi godt. Jeg glæder mig i hvert fald til at se dig skyde med den der. Ja, jeg glæder mig også til at prøve det. Vi snakkes. Det gør vi. Blød træk og det hele. Dejligt med solid væg, den kommer tilbage. Den stopper jo stadigvæk på kablerne, men den er utrolig blød. Den er meget blød, men den bliver der. Det er ligesom ramme muren næsten. Altså det. Du vælger Agenda 6. Agenda 6. Det er okay. Meget bedre, synes jeg. Og så får du den der høj, eller hvad hedder det, den der Judge sigte på, ikke? Smart belt sigte. Ja. Alle tides. Så er du klar? Så er jeg klar til jagt. Det er ingen problem. Det er godt valg. Ja. Kan du ikke lige tage skuddet dernede på? Skal jeg se. Okay. Skal se den i action. Du henter. Du vil have, at jeg skal skyde dernede, så. Det var plet som sædvanligt. Det ligger i hvert fald godt tæt på den der. Det er lejse af dig, den her.